Må jeg virkelig have det her? Man skulle tro, at det var nemt at starte en virksomhed selvstændigt, ikke? Men så kommer man hen til branding og hjemmesidedesign, så virkelig bare... det er virkelig svært. Prøv at se her, ikke? Jeg ved ikke, hvad jeg gør forkert som sådan rigtigt. Jeg har bare brugt 6 timer på det her, og det siger stadig... Er der ikke nogen, der kan gøre det her billigt? Fedt. Nu er strømforsyningen gået over. Okay, fedt. Det er jo lige sådan, jeg vil have det.